På søndag den 31. marts er det store affaldsdag. Det handler om at samle skrald i hele Ballerup Kommune. Det er Grønt Råd i Ballerup i samarbejde med lokale foreninger, der arrangerer, og der er nok at tage fat på, og du kan være med. Sidste år blev der indsamlet 4.000 kilo papiraffald, brædder og byggeaffald, 2 scootere og 22 cykler, 2 indkøbsvogne og over 200 kilo IT-skrot og metalaffald. Der ligger alt for meget plastik her rundt omkring i kommunen. Og hvis vi hjælper hinanden et par timer på søndag, jamen så kan vi faktisk gøre en forskel, der kan ses. Det er 2 timer på søndag. Vi har kørt 2 steder rundt i Ballerup her, og på 10 minutter, der er der nok af skrald at samle op. Og det hele bliver meget pænere, når vi er færdige. Store affaldsdag starter søndag kl. 10 og slutter kl. 12. Du kan møde op foran Ballerup Rådhus. Nu har vi gjort dagens gode gerning.